Hej og velkommen. Et af de programmer, du eventuelt kan vælge, når du skal lave en digital præsentation af dit projekt, det kan være programmet PowerPoint. Microsofts PowerPoint er jo netop designet til at afvikle præsentationer, men både i omfang og natur er egentlige byggeprojekter måske en anelse anderledes. Derfor vil jeg i det følgende forsøge at vise nogle af de grundlæggende funktioner, der kan gøre PowerPoint endnu mere velegnet til at præsentere egentlige byggeprojekter. Og den funktion, vi vil tale om her, det er link-funktionen. Lad os først lige se på et rigtig godt projekt og et rigtig godt eksempel på, hvordan sådan en link-funktion i PowerPoint kan udnyttes, sådan så man både bruger hjemmesiders fleksibilitet, kan man sige, eller en link-funktion hører jo egentlig hjemme i websider, men den kan altså også anvendes i PowerPoint, og det gør navigeringen i PowerPoint god og overskuelig. Den her PowerPoint, den består af 24 slides, og hvis man skulle sammenligne med sådan rigtige ophængningstavler, ja, så skal man jo i princippet forestille sig i overskuelighed, at man skulle gå ind i et rum, hvor der er 24 ophængningstavler. Selve navigeringen i den her PowerPoint, ja, den kan kontrolleres og udføres på flere måder. Hvis vi starter PowerPointen helt fra starten af, ja, så kan man jo navigere frem og tilbage ved at anvende return, som man plejer, og pilene frem og tilbage. Det giver jo den mest grundlæggende måde at komme frem og tilbage på. Men derudover, der vil man på grund af den her linkefunktion kunne navigere helt anderledes og sådan website-lignende, sådan så man kan jumpe rundt i projektet alt efter, hvordan præsentationen anvendes. Man kan se i det her layout, der har man valgt sådan en linje bestående af 9 udsagn, altså 9 hovedoverskrifter, og under dem kan der så være undertavler, det vil sige, hvis vi går henad, dispositionsforslaget, jamen der har man så for eksempel 3 undertavler, eller det er opdelt i 3 undertavler. Og projektforslaget igen er 5 undertavler osv. På den måde kan man hoppe frem og tilbage i projektet og stadig have en rigtig god fornemmelse af det her overblik over, hvor man er i faserne, og hvor man er i projektet, og hvor man er ikke mindst i præsentationen. Hvis præsentationen forudsætter, at man måske lige skal hoppe tilbage for at fortælle en pointe. På den måde kan man altså komme rundt i projektet, og hvis man vil se et dokument eller en tegning i naturlig størrelse, ja, så klikker man blot på den, og man kan jo scrolle videre, eller man kan zoome videre ved at holde kontroltasten nede, og anvende rulleknappen, den midterste rulleknap, til at zoome ind og ud. Når man vil tilbage til præsentationen igen, ja, så lukker man den på ganske almindelig vis, og man kan så gå videre i præsentationen. Det vil altså sige, at for at lave de her funktioner, for at udføre de her funktioner, så kræves det følgende, at man har klargjort de dokumenter og tegninger og gemt dem i PDF-format. Derudover skal man have opsat PowerPointen, og for at vise de her linkefunktioner, så vil jeg starte helt på en frisk og starte fra bunden af i det følgende.